Ja, det var det for i dag. Så må I godt pakke sammen. Og vi ses i morgen. Prøv at Axel, du skal lige blive siddende. Jeg skal lige sige noget til dig, okay? Prøv at jeg skal have den aflevering i morgen aften. Yes. Senest, okay? Ja. Ellers så dumper du. Ja. Yeah. Okay? Yes. Jeg skal nok få den afleveret. Okay, tak. Hvad så, Axel? Er du presset? Dumpet? Nå, skal vi mødes lidt først i aften? Ja, det gør vi, ikke? Jo. Jeg har også fået en ny sandbox. Nå, sig da. Jeg kan få den. Det er fint. Købte noget sport. Ja, okay. Så lad os gøre det. Nå, men så lad os se ham til dig. Må på den, Axel? Hvad? For helvede, Axel. Følg nu med i samtalen. Lad os gå ud. Lad os gøre det. Hey, Axel. Hey. Jeg tænkte egentlig, om du skulle noget i morgen. Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor? Du ved, du er god til matematik. Og hvis jeg ikke får afleveret opgaven, så dumper jeg. Så jeg tænkte, om du vil hjælpe mig? Jo, det kan jeg da godt. Jeg tror godt, vi kan være hjemme med mig, hvis der. Okay, fedt. Så ses vi i morgen. Det gør vi, ja. For helvede, Axel. Jeg gider da ikke tjekke dine egne billeder for dig. Det er sgu ikke mig, der har taget dem. Jeg tror, der er en, der tog billeder af mig, mens jeg var i bad jo. Mener du det? Ja, og det er ikke første gang, det skete. Hvad mener du? Jamen prøv at se de her beskeder. Fuck. Hey, Sofie. Prøv lige at se her. Han siger, han bliver stalket. Jeg vil nok slette det så. Ja, du burde nok slette det. Ja, det er nok det bedste. Skulle jeg hjælpe dig med den der opgave for resten? Ja, vi kan bare mødes hjemme hos dig efter skolen. Okay. Hvad fuck skulle du sige det? Det var sgu da meget sjovt. Nej, nej. Hvordan går det med opgaven på side 2? Jeg tror, den er færdig. Lad os få den sendt. Jeg kan altså ikke drikke mere. Jeg tænker, at de tjekker det igennem. Det er sgu da fint nok. Lad os bare få den selv. Kan vi lige tjekke den igennem, mens du er her, ikke? Okay. Altså, jeg tror, du består med det her. Men jeg ved altså ikke, hvor god karakter det bliver. Fuck det. Jeg lov 02, det er spildt arbejde. Lad jeg ikke en jakke. Ja. Er du okay? Jeg tror, jeg rejser mig for hurtigt. Du ikke sidde lidt op? Hvad laver du? Det er for mærkeligt, det her. Du er syg.
Skal jeg sætte maden over, skat? Hvad fuck snakker du om? Du ser godt ud, som du sidder her. Thank you.